Goddag. Jeg hedder Mogens Balle. Jeg er pianist og keyboardmand. I rigtig mange år har jeg spillet i rigtig mange sammenhænge, lige fra Bamses Venner til jazz big bands, og jeg har akkompagneret solister og spillet til revy og til musical og mange andre steder, og så har jeg undervist i klaver og sammenspil på musikskoler. I den her episode, der tager vi en lille afstikker til møbelbranchen. Vi skal nemlig snakke om digitale klaverer, eller som nogen kalder dem, møbelklaverer. Og nu bliver det straks lidt mere seriøst, fordi i de her modeller, der er der virkelig kælet for lydene, specielt klaverlydene. Og de er ofte dannet ud fra fysiske instrumenter, typisk flygler, fra allerøverste skuffe, hvoraf nogle af dem måske endda koster mere end det hus, du bor i. Der er offeret lige så stor opmærksomhed på gengivelsen af alle de her dyre lyde, med avancerede indbyggede højtalersystemer i stereo, der kan lave en lyd, som virkelig kan fylde stuen. Også tangentfornemmelsen er kommet tættere på the real deal. Nogle af de her modeller har endda hammermekanik, sådan så du stort set ikke kan skelne fornemmelsen fra et akustisk klaver. Og så pynter de ovenikøbet hjemme i stuen. Med sådan et møbelklaver kan du stadigvæk få afløb for dit rockgen, men det egner sig også til klassisk musik, som for eksempel sådan en her. Med hensyn til ekstra udstyr, der er det mest jo inkluderet, måske lige bortset fra klaverbænken, som jeg sidder på. Det var afsnit 4 om møbelklaverer. Vi håber, vi ser dig igen i afsnit 5, hvor vi skal snakke om professionelle keyboards. Rigtig god spillelyst.